Jamen hygge halvøjsovs, og så er vi tilbage med noget GTA. Og egentlig havde jeg først tænkt mig, at jeg skulle lave en starter forfra video i dag. Men det ved jeg ikke. Jeg tænkte bare, at jeg havde mere lyst til at lave en 200 biler video. Sådan, jeg ved heller ikke helt, at jeg skulle lave en starter forfra video, fordi det er sådan lidt... Jeg kan faktisk ikke huske, om jeg købte den der Sparrow der. Men når man har en Sparrow, og man har en Kosatka, så har man sådan basically alt, hvad du sådan rent har brug for. Så er der nogle enkelte ting, som er sådan nice to haves. Det er så en Bossard, en Oppressor Mark 2 med en terabyte. Og så en Oppressor Mark 1 med missiler, det tager rimelig fucking lang tid. Og så er der ligesom nogle forskellige ting, der sådan finder jeg et laserjet og sådan noget der, ikke? Med en hangar og hele lort. Jeg føler det bare lidt, at jeg har ligesom alt, hvad man har brug for. Se, det er min almindeligt bilsagtige garage, okay, det er altså ikke så almindeligt. Men ej, vi skal tune en bil, og jeg tænkte egentlig måske, selvom at det er pisse dyrt, at tune noget arena over igen, selvom der er også kommet, der er kommet den her ud, som ser rimelig fancy ud. Hvad der ellers, så tror jeg kun, jeg mangler den her Tailgater S af de nyeste, fordi at den her og den her, den var kommet til at tune, hvor den ikke optog. Så det er jo også lidt træls. Jeg ved ikke, hvad ellers er kommet til den her liste her. Jeg kan ikke huske, om jeg har en Visione, men det er enten en Visione eller en XA21, så. Men i dag, der tænker jeg nu bare Arena War, fordi det er simpelthen så lang tid siden. Og den der lavede jeg sidst, så nu er det vist tid til Impaleren. Ja, det er ikke den sådan mest spændende af alle de her biler her, men hvis vi skal have dem alle sammen, så skal vi også have den her. Og så kan den se. Altså, det er jo ikke den, man kan tune allermest og allervildest, men ved I hvad? Fuck det, vi køber den alligevel. Og så kan jeg ikke huske, om jeg har plads. Nope, det har jeg ikke. Det skal jeg lige have rykket rundt på, så. Ej, jeg har jo lige brugt sådan halvanden time på at rydde op. Det er fordi, at hvis der er en ting, jeg er god til, så er det at komme hjem fra arbejde og være fucking træt, og så ikke rigtig magt sådan der. Altså, hvis jeg stiller et eller andet ud, så stiller jeg det ikke tilbage og sådan noget der. Og så sådan, så rydder jeg op i weekenderne. Og hold kæft, hvor kan der være meget lort, jeg rydder ud i løbet af en uge, mand. Er du sindssyg? Ja, det kan faktisk godt være, det er 2 uger siden den her gang. Ej, så flyt dig lige, mand. Det er også dobbeltpenge på de der contracts lige nu, så jeg vil sige. Hvis man sidder og keder sig en dag, og vil, altså så nu, lige nu så er de faktisk sådan okay pengene værd, eller tiden værd og sådan noget, fordi at, hvad tager de at lave? Under en time eller sådan noget? Og hvis du så får næsten 400.000 for det, så er det der rimelig udmærket. Men det er slet ikke ligesom hejsende, men hvis man vil tjene nogle andre penge, sådan end hvad man, det er kun casino hejst, så, eller ikke, hvad hedder Cape Rico hejst. Så det jeg tænker, det er, at der er nogle af de her køretøjer, dem skal lige have rykket lidt rundt på. I ved faktisk ikke helt, hvor jeg skal stille de her, fordi jeg har sådan nogle garage til realistiske militære køretøjer. Nu stiller jeg bare dem dernede i første omgang. Det må så være den her. Hold kæft, den kedelige farve. Ja, men lad os se. 1,2 mil, det er ikke så galt igen. Jamen, det er sådan, jeg tjener slet ikke nok penge her for tiden i forhold til, hvor meget jeg bruger, så det er sådan... Ja, jeg synes, shunt boost er sjovt. Bombers. Skal det så ikke bare være fuld, det der? Hyrebomber. Det er virkelig en af de kedeligste arena-mobiler, det her. Men jeg ved ikke, om jeg synes, spikes passer til Future Shock. Det gjorde den lige lidt mindre kedelig. Og noget engine, det er sikkert fint. Horn er lidt ligget. Lys. Igen, der har jeg jo den her mission om, at de alle sammen skal være ultrablå. Så det vil jeg lige prøve at fortsætte. Vi laver electric blue, og så neon layout. Det skal også være electric blue. Ret sjældent, jeg laver neon lygte, som jeg nok ved. Og så synes jeg, de der liveries er grimme. Name. Ah, fuck det, jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde den for endnu. Hoppe selvfølgelig. Ultrablå. Jeg synes, min skærm er utrolig mørk her for tiden. Jeg ved ikke rigtig, det er sort som second. Så jeg kan ikke se nogen forskel. Jeg ved ikke, hvad jeg er. Så gider jeg ikke bruge penge på det. Den er virkelig heller ikke særlig pæn i forhold til de andre arena war-køretøjer. Det der, det ser på en eller anden måde hyggeligt ud. Spoiler. De hjælper faktisk på traction. Altså, nu er jeg ikke sådan ingeniør inden for sådan noget aerodynamik. Men jeg kan ikke helt se, hvordan at det der, det på nogen som helst måde, skulle give... bedre traction. Men det ser fint ud. Lidt længere ned. Mission noget turbo. Vertical jump. Yeah. Jeg ender simpelthen med at komme under 100 millioner. Og der er det, jeg ikke kan lide at ændre hjulene, fordi jeg kan godt lide, at den ligesom har det der lyse løg, der ligesom passer med design. Men vi kan godt lave blå tarsmoke. Og så har vi noget vinduer. Og nogle weapons. Altså, jeg gider, altså det passer jo bare ikke ind i designet, at der er sådan noget rustent slidt halløj. Så den fjerner vi simpelthen. Primary weapons, det skal så være plasma turrets. Så det er ikke bare så sticky, det er vist også den dyreste. Jeg vil sige, nok en af de kedeligste arena war køretøjer det her, men sådan
nu skal vi jo have den, fordi det er sådan, det fungerer åbenbart. Vi prøver at tage ned på lufthavnen, for en gang skulle det sjældent gøre det. Hvor det kan lort at køre, det kan gøre, okay, man kan bare ikke se noget ud foran. Jeg kan jo ikke se bilerne, før jeg nærmest er smadret op i dem. Wow. Og det er ikke sådan, man bruger i first person, det her. Oh shit. Ej, den er da okay. Altså sådan, det giver mig helt sådan, hvad er det nu, det hedder, det der spil, det er sådan, var så fucking buggy på PlayStation, Cyberpunk eller sådan noget. Jeg har aldrig spillet det, men ud fra hvad jeg ser på traileren, så det her, det er ikke sådan ekstremt langt fra, hvad de biler, der er i det her spil. Ej, nej, det er vist ikke indbygget på, men det kan jeg ikke huske. Ej, det var rimelig godt ramt, det der, synes jeg. Jeg lavede som om, at det var det, jeg prøvede på. Kan man egentlig, og så kan man sådan skyde den der. Ej, det... Nå, det kan den alligevel holde til. Ja, okay. Jeg troede ikke, det kunne holde til en skide eksplosion. Jeg synes, jeg sådan bedømte den lidt ondt. Jeg synes faktisk, den er okay. Sådan meget klassisk og moderne på samme tid. Eller sådan fremtidsagtig. Var det det problem, man virkelig ikke kan se noget sådan foran en? Men jeg kan ikke engang se, hvor enden af landingsbanen er. Altså, jeg kan bare se sådan, hvad hvis jeg gør? Jeg kan ikke engang holde X ind. Nå, det er fordi, der er sådan shunt boost. Hvad er det nu ellers, man betaler til? Der er shunt boost og hop. Så er der vist ikke rigtig mere. Og jeg ved ikke helt, hvad man skal bruge nogle af det ene til, men det så da smukt ud. Please ikke fald ned. Nej. Ej. Godt. Jeg tror ikke helt det mening, man kører her, men altså, jeg tror aldrig, jeg har kørt her før. Og det er en dårlig idé. No way. No way. Det der, ikke? Det synes jeg faktisk, det var ret smukt. Hvis, når man tænker over, at jeg kom derover fra herover til, det synes, okay, det der, det var de 500.000 værd. Eller noget. Altså, det er sjovt nok at smadre rundt i de her. Det der med arena over biler, det er bare sådan, når du har en, så har du næsten... Okay, der er nogle enkelte undtagelser, der er sådan egentlig meget federe. Den der monster truck, man kan betage sig foran, den er federe. Og så er der den der store vogn, der kan skyde ild. Men når man køber den her, der er sådan dominator, det er ikke, fordi det er sådan en helt vild forskel. Og det her sted er faktisk ikke til San Andreas. Jamen, skal jeg lige gennemflække en eller anden ved at hoppe op i hovedet på ham, sådan der. Nå, men ellers der smutter jeg nok igen. Og med det der ser jeg selvfølgelig hi, og sådan det. Og det kan jeg ikke finde mig.